Hej, og velkommen til den her video. I dag der skal vi kigge på det fyrværkeri, jeg har i år. Der er lidt rester fra sidste år. Nogle ekvatorraketter. Ja, så der er hvad? Ekvator. Der er 12 gram i. Så har vi Mælkevejen sortiment, fordi jeg købte månesortimentet fra til Hansen. Og der er 23 gram i per raket. Og så har vi endnu en pakke ekvator. Og endnu en pakke. Og så har vi et havet-sortiment med 4 oceanraketter. Jeg kan ikke lige kigge på grammene, mindre det står her om. Nej, det står ikke der. Og det er, jeg har fået batch fra 2022, så ja. Nej, der står ikke noget der. Så ja. Det var nogle af raketterne. Så har vi faktisk to himmelraketter. Og der er de max loaded, det vil sige der er 74 gram i. Og vi har 2 tidevandraketter. Og der er 45 gram i. Og så har vi 2 kuglelyn. Der er 50 gram i. Så har vi sådan 2 plasmabomberør. Og der er 50 gram i. Og det er 30 mm. Sådan 2 har vi. Og så ildstråles bomberør. Der er 48 gram i. Og så har vi sådan en romantic bomberør 6 styk, men de har lavet fejl i år, så man får kun etteren. Der er vent lige lidt, 2 sekunder. Der er 35 gram krudt i. Dem har vi 5 af, og det er rest fra sidste år. Så har vi 3 Fata Morgana bomberør. Der er 30 gram i, og det er 20 mm. Og det er 20 mm også. Så går vi til raketterne igen. Så har jeg sådan en rest fra sidste år. Ja, himmelblæder. Dem har jeg 3 pakker. Jeg har 2 nye og en gammel. Så har jeg en pakke stjerneregn. Så har vi thundershotsene her. Eller vend i det. Der er 23 gram i per raket i himmelblædet. Nå. Ja. Nu går vi videre til thundershotsene. Det er også rest fra sidste år. Der er 6 gram af thundershot. Dem har jeg 3 pakker af. Så har vi en pakke thundershots fra til Hansen. Og der er 6,9 gram krudt i. Og så har vi 30 mm thundershots fra til Hansen. Der er 19 gram krudt i.
og 20 mm det der. Så går vi til batterierne. Der har vi 2 Brav batterier. Der er 458 gram krudt i med 20 mm skud. Og dem har vi 2 af. Så har jeg købt Vejret sortiment for første gang i år. Der får man en skypumpe med. Og der er 203 gram krudt i. Så har jeg fået havgus med. Og der er 215 gram krudt i. Og så fik jeg jordskælv med. Der er 139 gram krudt i. Så det er fint nu. Så har vi et afgrundet batteri. Der er vist 450 gram krudt i. Jeg gider ikke lige at tage det der af, bare for at vise det. Så har vi 3 Dramatic batterier. For dem skal man jo have. Der er 187 gram krudt i. Så har vi sådan 2 måneskins batterier sammenkøb. Og der er 174 gram krudt i per stykke. Så det er sgu også helt fint. Så har vi Shooting Stars batteri. Det er første år, jeg prøver det. Jeg havde det ikke sidste år. Der er 131,2 gram krudt i. Og det er vist... Det er 20 mm. Og det er det nye batch. Så har vi sådan en Yellow Power batteri. Der er 136 gram krudt i. Så har vi Red Power batteri. Der er 300 gram krudt i. Så ja. Jeg har ikke så meget i år, men ja, jeg kan godt leve med det. Så det, ja. Tak fordi I så med. Og det her, det bliver kørt ud på 3 forskellige adresser her senere. Fordi at der er kommet en ny lov om, at man ikke må have over 5 kilo krudt på ens ejendom. Så tak fordi I så med.